Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone. Som taler mig. Hvis du tror vi bruger rensdyr i Gollums kegn, du får dumt dig, tag og styr dig. Tror du selv vi går og nakker dyr, var? Vi leder efter den dyrbar. Kidnap et rensdyr, der ikke er kid længere. Det ser sort ud for julen, den er ikke så hvid længere. Blev en snuppet i forgårs, ser du siden sidste forår. Har vi rent rundt blandt orker i Mordor? Tror du selv vi har gjort det? Men vi forstår ham godt, hvis han bliver borte. Hvad nytter det for ham at være kendt for sin næs? Når han kommer ud, så skal han være spændt op til race. Se på sagen, Rudolf skulle trække for herre julemand. Med hans pimpede slæde, han kaldte Big Daddy's Kane. Rudolf er veltaget til et byerlæn. Med et narkoproblem, han kunne ikke styre the fame. Rudolf ved ingen hvor er, du kan desværre ikke finde ham her i ringenes her. Vi tror selv, han er hjemme hos Magneto. For høret er slut, for vi nedlægger veto. Vi må holde før det ender med slag. Jeg før min tid, det første jul er kongen vender tilbage. Gollum dør i del nummer 3. Og jeg ønsker dig en glædelig jul. Og det samme gør Smilede. Yes, master.